Jeg hedder Thomas Bugvald Vind og er universitetsdirektør på Syddansk Universitet. På SDU forventer vi meget af letbanen. Letbanen den vil bringe universitetet tættere på byen og byen tættere på universitetet. Letbanen bliver meget vigtig for SDU. Vi har jo tusinder af studerende, ansatte og gæster, som hver dag kommer på universitetet. Og letbanen det vil være en let adgang til grøn og bæredygtig transport. Ja, vi er faktisk i gang med at opbygge en helt ny bydel, Campus Odense, med et nyt universitetshospital, et nyt sundhedsvidenskabeligt fakultet. Der kommer masser af virksomheder og nye boliger herud. Og jeg håber, at letbanen kan være en let adgang for borgerne til at komme ud og opleve den nye bydel og tage del i livet herude.